Hej alle sammen og velkommen til det her webinar i dag. Det handler om det her præfabrikat-program. Og årsagen er, at det er sådan cirka 5-6 måneder siden, vi havde et webinar sidst om præfabrikat. Og siden da er der også sket en hel masse, og det er selvfølgelig det, vi gerne lige vil fortælle jer om. Mit navn er Anders, og jeg har min kollega Benjamin med i dag. Benjamin vil fortælle om de her nye ting i præfabrikat, og jeg vil også lige fortælle lidt om det, der er på beding i forhold til noget udvikling i 5Design, som vi skal starte med at se på også. Lige for at gøre opmærksom på det, vi bruger det her GoToWebinar-platform til webinaret i dag. I kan formentlig se sådan et kontrolpanel i højre side af skærmen. Det kan I skjule med knappen her, hvis I ikke vil se på det. Og på samme måde kan I så få det vist igen. Og hernede i den her questions-felt, der kan I altså stille spørgsmål. Vi forventer ikke at bruge hele tiden, der er sat af til webinaret, til vores præsentation. Så derfor er der formentlig rigtig god tid til sidst til at få besvaret nogle spørgsmål. Så fyr endelig løs hernede med alle de spørgsmål, I måtte have, og så tager vi og samler op på det til sidst. Vores dagsorden for i dag, det er, at vi skal starte med at kigge på noget fordeling af vandrette laster. Og det er faktisk noget udvikling, vi har på beding i 5Design, der skal ske derinde. Det forventes udgivet til version 21, der kommer til januar. Og jeg har en foreløbig beta-version, hvor jeg lige kan vise de indledende ting, vi har lavet til den her funktion. Derefter så kommer Benjamin på og fortæller om plastisk optimering, og det er simpelthen bare lige en gentagelse af, hvad vi har sagt tidligere omkring det her, for at gøre opmærksom på, at man kan bruge det her, og hvordan man bruger det, og hvad man vinder ved at bruge det. Og så kommer han til det, der er nyt. Det er, at man nu kan printe sine lastplaner. Man kan få vist maksimale og minimumsværdierne på den her udskrift. Så kan der også komme et udtræk til Excel, og det er rigtig smart, hvis man for eksempel efterfølgende skal ind og dimensionere sine fundamenter. Så kan man altså hive resultaterne direkte ud i Excel, og så kan man som skarp Excel-bruger helt sikkert gå ind og skrive nogle makroer og alt muligt hejs, der kan bruges til at lave den videre databehandling og lave sine beregninger af sine fundamenter eller selve elementstatikken måske. Til sidst så vil han lige vise, at der også er mulighed for at tilføje en ligevægtskontrol til rapporten, og det er simpelthen, hvor den automatisk sætter det ind, så I ikke behøver at tænke over det. Yes. I forhold til fordeling af vandret laster, der skal vi lige sende en tak til Lars Christensen fra Mo, som jeg tror er med os i dag. Lars har bidraget med lidt viden omkring, hvordan den her fordeling af vandret laster, den skal gøres. I forhold til hvad man siger, sådan som vi gør det i Danmark, og sådan som det ikke har været muligt at gøre hidtil i 5Design. Det er selvfølgelig under antagelse af uendelig stive dækskive, og så fordeler man kræfterne efter de væggenes relative stivheder. Så til det, der springer vi lige ind i 5Design her, hvor jeg lige har opbygget en model, og jeg kører altså på en beta-version af næste udgave af programmet her. Jeg har lavet en helt simpel model med nogle dæk og nogle vægge, og når man så går i Loads-menuen, så kan vi se herovre under makro. Det er nemlig her, det kommer til at ligge. Jeg skal lige sige, at jeg ikke kommet laster på overhovedet i den her model endnu. Der er under vind, der har vi, eller kommer der til at være en ekstra menu, der hedder Shear Wall Load, som I kan se her. Og det, der sker, når man åbner den, det er, at man får den her dialogboks frem, hvor der i indstillinger her kan vælges en eksponent. Og det er simpelthen, hvordan den relative stivhed af væggen, den skal defineres, om det er i forhold til længden i første, anden eller tredje potens. Der er nogle forskellige vejledninger til det, men det kan man selv sætte den her eksponent. Og alfa 2, som står hernede, det er simpelthen en ekstra, altså et tillæg eller et fradrag, afhængig af om det er en negativ eller positiv værdi, til den relative stivhed, som man selv som bruger har mulighed for at styre stivheden, som man vil.
Så hvis vi nu vælger eksponenten til 2 her og ikke kommer noget yderligere alfa-værdier på, så markerer vi væggene, så får det den her mørke, mørke farve. Trykker man så på Generate, så får man her alle sine stories vist med alle de her vægge, der nu er markeret i den her tabel herover. Og der kan vi altså se, hvad det er for en alfa, den har fundet baseret på længden i anden potens, fordi det var det, jeg valgte. Så den har fundet en relativ stivhed, der hedder 12,8. Og havde jeg nu angivet en alfa 2-værdi, så var den ligesom lagt ind på her. Og så er det egentlig meningen, at man angiver kraften, den samlede lastresultant per etage i x og i y, både i negativ og i positiv retning, samt placeringen af den. Nu virker generate-knappen så ikke endnu, fordi så langt er vi ikke lige nu, men så er det jo så tanken, at man trykker på generate, og så den lastresultant bliver så konverteret om til linjelaster på de stabiliserende vægge på hver etage, og oprettet i de load cases, der så hører til herop fx plus og minus og fy plus og minus. Og bare lige for at illustrere, så kan man jo så selvfølgelig gå ind og rette i en væg, og så sige, nu skal vi lige have en forøget den her alfa-værdi, sådan der. Og så går vi herind igen, så kan vi se her, at væggen her, den har fået yderligere en alfa 2 på 10, og det vil sige, at den samlede alfa, den bliver 22,8. Beta er vinklen, som væggen den er placeret med i forhold til det koordinatsystem, I kan se herinde, x og y. Og der er det sådan, at den teori, vi har tilgængelig, den faktisk kun behandler vægge, der følger enten x eller y-aksen, så er altså beta lige med 0 eller 90. Så vi mangler faktisk lidt noget teori, der beskriver, hvad gør man i forhold til fordelingen af kræfterne, når væggen den står skråt. Så hvis nogen af jer ligger inde med noget, så må I meget gerne sende det til mig. En anden ting, der også bliver muligt det her, det er at bruge den almindelige vindlast, for, hvad hedder det, beregner herinde i 5 Design. Og der bliver det så muligt at vælge her, at man vil tilføje den last, der bliver genereret, ud på de stabiliserende vægge, i stedet for at komme det på dækskiven. Og det gør den så her i, baseret på de stivheder, man har lagt ind her fra starten af. Så det skal man altså definere først, inden man kan bruge den traditionelle vindlastgenerator til at lave den her fordeling. Men det er der, hvor vi er lige nu, og det som sagt, det forventer vi, at det er klar til brug til den næste version her til januar. Så det var lige alt vedrørende den her lastfordeling, og så vil jeg derfor give ordet videre til Benjamin. Ja, kan I høre mig? Ja, det kan vi. Perfekt. Ja, jeg ved ikke, hvor en del er jeg lige. Jeg skal lige gøre dig til sådan der, nu får du ordet, tror jeg. Yes. Jeg skulle ikke kunne se min skærm nu. Det kan vi også. Fantastisk. Ja, altså jeg er lidt planer om, jeg tager... Sådan der. Så udgangspunkt i... Til at starte med en lidt mindre model her, som er i 3D, som jeg egentlig har planer om, at vi prøver lige at kigge lidt på, hvordan vi laver en plastisk optimering af det. Og så tager vi den så videre og kan kigge lidt på, hvad vi kan få af output i det nye format fra Prefab Print. Der er kommet lidt nye tilføjelser til, som blandt andet Nikolaj fra Kovi har været med inden over i forhold til nogle af de projekter, han har sat med, hvor han har følt, han har manglet lidt ting. Så er der jo kommet et ikon herop til at åbne Prefab Print med, og inden at vi kører selve beregningen i 5Design, skal vi lige åbne Prefab Print. Det er relativt simpelt. Trykker på ikonen, og så kommer Prefab Print. Og jeg har egentlig lavet en model, hvor der er lidt lodret last på væggene her, på
på et cover i princippet. Hvis vi prøver at tage structure, så lige sidder cover til at blive vist. Og vi har nogle cover, der spænder i den her retning her på tre etager. Der har vi noget lodret last på væggene. Så har vi noget vindlast i henholdsvis y-retningen. Og så har vi noget vindlast i x-retningen. Og bemærk, at alle lasterne ligesom lige er trukket et stykke ned, og derfor, at vi med 100% sikkerhed kan sige, at den her last den hører til det element, så den ikke ligger i mellem to elementer. Så på den måde så ved vi med sikkerhed, at den her last her, den kan kun høre til det element. Og tilsvarende vil gøre det i retning. Og så er der sat nogle lastkombinationer op. Der er lavet 4 styks. De her vindlaster her, de er ligesom kørt i 4 forskellige retninger, fordi at den ene, der er bare kørt med en negativ værdi, som sådan kom til at blæse for begge retninger af. Ja, det var sådan lige kort. Så det vi kan gøre nu, det er, at vi kan enten køre en non-linear, og så bruge resultaterne direkte fra FEM-design, det vi eventuelt prøver at starte med. Det tager helt lidt. Lige skal lige køre lidt analyse af hver eneste lastkombination. Og den tager så hensyn til, at vi kun får forskydning i de zoner, hvor vi har tryk. Der er så nogle gange, at hvis vi gør det her, at så får vi måske ikke tilstrækkeligt tryk i de zoner til at trække et helt kan optages. Men så, så tilføjer noget trækarmering. Alternativt det er, at vi kommer til efterfølgende, at man eventuelt kan en plastiske optimeringsalgoritme, som i modsætning til det her, tager hensyn til, at trykket det også skal kunne optage det træk, at der ikke behøver tilføjes noget trækarmering for at kunne optage den her forskydning, der kommer ned i vores støbeskal. Så vores friktionskoefficient gang med selve normalkraften, det egentlig er tilstrækkeligt til, at konstruktionen holder. Så skulle der gerne ske noget nu, at den vil være færdig, så vi indlæser beregningen. Og nu kører den så godt nok, fordi at jeg som standard har den til at køre med en plastisk optimering. Men der får vi nogle udnyttelser af de enkelte etager her. Men vi kan gå over og skifte den i stedet for, sådan så vi bruger resultaterne for fem design. Der tager vi de resultater, vi har i fem design, og så omdanner dem til lidt mere simple rektangulære reaktioner. Og der er lidt problemer med noget bagen, kan jeg se i dem her. Sådan, den er lige til den høje side med udnyttelsen. Men lad os prøve at udskrive den en gang. Og det ved jeg også udmærket godt, at i det sekund, vi får den forskydning ind, så får vi lidt problemer med fem designs resultater, fordi der simpelthen kommer for stor glidning i nogle af figurerne. Så genererer vi egentlig bare en rapport her ved at printe den. Lige et lille stykke tid. Så vi ser, at der sker altså nogle brud i nogle af områderne, simpelthen fordi vi får for store værdier. Og der kan vi se, at selve den plastiske optimeringsalgoritme, den var lidt bedre til at få de her resultater til, at vi ikke får dem til at blive for store. Og det er nok specielt nede i noget af det her, der begynder vi at have nogle problemer, så vi kan se, at den blev gul. Og der kan vi se, at vi har simpelthen en glidningsbrud i den her. Hvis vi klikker på den, så kan vi se, at der er nok lige 0,1 kN i tryk i den her zone her. Og det gør at lige præcis, at den begynder at tage noget forskydning. Og så deraf får vi noget forskydning, vi ikke kan optage. Og der kan vi så tilføje en trækforankring, der kan optage den her forskydning. Og tilsvarende har vi nogle af de andre zoner, hvor vi har for store værdier. For eksempel her. Og det kan vi så optage gennem det her. Men for og komme udenom alle de her fejl her, hvor det ikke kan holde, så kan vi gå hen og skifte den om i stedet til en plastisk optimeret løsning.
og så får vi lige en ny beregning. Men der vil se, at vi holder vores bageevneudnyttelse væsentligt lavere, der er nede på maksimalt 17% i x-retning, når vinden den virker positivt. Og så er der jo kommet lidt tilføjelser her, men jeg tænker, at vi gennemgår lidt senere de forskellige ting. Der er blandt andet kommet de her planer her, vi kan printe ud. Den prøver jeg lige at fjerne nu. Prøver at lave en print af den igen. Og så skulle vi gerne se, at konstruktionen lige pludselig har væsentligt mere bæreevnereserve tilbage. Hvor vi ikke får nogen brud i skydningsfuger osv. Vi kan se, at alle sammen lige pludselig blev grønne. Vi starter med at kigge på den her. Vi vender tilbage til det her med de maksimale værdier lige om lidt. Bare for at vise, hvad det ligesom har bidraget til i programmet. Men der vil vi se, at der er sådan en helt god del væltning i den her, fordi man kan se, at de her fuglelåse her, de tager godt ved, fordi at den simpelthen blæser der det i vind i x plus retningen. Vi tager den model her engang, så vi lige tager x'eren. Der vil se, der bliver taget et helt godt ved i den retning, og så for at få den konstruktion. Nu prøver jeg lige at få skrevet op. Det skulle stå y plus. Y minus x plus og x minus. Der skulle jeg stå det der i stedet for. Jeg tror lige, vi kører en ny beregning. Der har jeg ikke været for dygtig til. Kører lige hurtigt en ny beregning. Så lige til lige nær. Problemet det var, at der var blevet vist forkert retning på. Jeg havde ikke navngivet min lastkombination og fornuftigt. Sådan lige forfra, men det går heldigvis relativt hurtigt at få kørt der på ny, som vi kan se. Og stadigvæk samme udnyttelse, som de lige blev omdøbt vores lastkombinationer. Men som vi kunne se, at vi gik fra at have i y-retningen her, der har vi en masse vindlast i den retning. Og så for at kunne optage det så godt som muligt ude i vores trykfødder, så går vi hen og tager fat i de her fuglelås her og fører noget ekstra last ud i dem, som vi kan se her. Og det er simpelthen derfor, at vi får nogle trykfødder, der ligger herinde langs kanten, hvor vi får optaget en masse af lasten i den her. Og tilsvarende, når det blæser i den modsatte retning, så får vi samme princip, og som vi kan se, så er alle sammen lige pludselig grønne. Så vi ser, når jeg blæser i x-retningen, så får vi i stedet for, at trykfødderne bliver ført lige så stille og roligt herhen i den her side, og der bliver optaget lidt forskydning i fuglelåsen her, hvor den trækker lidt op og lidt ned for at reducere det tryk, vi får herover i den her ende i sidste ende. Som vi ser, det var i x-retningen, og det kan vi så også se på lasten heroppe. Og så har vi for eksempel i den her overlægger her, der kan vi se, at jeg har valgt at sørge for, at den har faktisk ikke valgt, men det er den selv sørget for, at vi får ligesom lasten uden omkring overlæggeren i det her tilfælde her, sådan fører den lidt stille og roligt hen i de her kanter her, og sådan tager en masse forskydningslast med i de her områder. Og det er simpelthen bare ballast fra de tværgående væg. Så på den måde, så kan vi lige pludselig trække meget mere bæreevne ud af konstruktionen, fordi vi får taget hensyn til 3D-effekterne og tager de her laster med over i de områder, hvor vi gerne vil have ført ned i en trykfod. Så alt den her last, der kommer fra de her tilstødende elementer i modullinje 2 her, for eksempel. Al den last, vi har i de her fuglelåse, de bliver ført over i de andre elementer. Så på den måde, så får vi trukket meget mere bæreevne ud af konstruktionen, og får også et pænt mønster i, at vi kan se, at trykket, det ligesom i hver evig eneste af dem, bevæger sig ned igennem fugerne, og så herover i selve trykfodsenden. Og der
Nu kan vi se, at der er for eksempel en af dem her, der vi ser, der får vi en del tryk i det område hen over overlæggeren, men ved for eksempel at indsende plastisk græns, så vil vi sådan set fjerne det her tryk. Og det tænker jeg, at det kunne vi lige eventuelt prøve, sådan så vi ikke får noget tryk, der kommer til at ligge her i den her overlægger, som måske kan bidrage til, at det her det bliver svært at få til at holde i sidste ende. Måden man kan gøre det på, det er, at vi kan gå ind og dele den her edge connection herop. Jeg skal lige over i konstruktionen. Så vi tager den her, tryk på den en gang, og så vi tager de her punkter her, hvor vi gerne vil have en del. Så vi gerne have en del der. Dobbeltklikker en gang. Tager vi lige en gang til, og så holder jeg shift nede for at kunne følge den her linje op fra selve søjlen her, søjlebenet. Så vil vi gå ind og definere, hvad den her overlægger her, den egentlig skal tage. Lige nu der har jeg en, der hedder detach træk på, men jeg kunne sætte den til en anden custom værdi. Og i det her tilfælde har jeg tænkt, at jeg vil egentlig bare prøve at gøre den fri, så vi slet ikke får noget belastning i det her område. Sådan der. Så lige pludselig så den her, den er blevet gjort fri, og så kan vi, skulle der helst ikke komme noget som helst last på den. Så på en måde, så vi styrer 100%, hvorhen lasten egentlig bliver optaget. Og også hvis man nu har en eksisterende konstruktion, så vi sørger for, at i de her områder, hvor man ikke ønsker, at der skal tilføjes mere last, så kan vi gå ind og definere i konstruktionen, hvorhen bliver lasten ført hen. Og styre det med sikkerhed, at vi ikke får nogen laster i noget, der helst ikke skulle optage noget. Hvis vi prøver at indlæse den her igen. Regner optimeret løsning. Og vi ser, at de stiller lidt udnyttelserne, blandt andet så den der i negativ y-retning, den hedder i stedet for 20%. Men det er simpelthen, fordi vi har fjernet noget af den last, der lå over på den overlægger. Det kan vi lige se lige om lidt. Nu har vi den her i, vi har også mulighed for at se lastkombinationen, det er y minus. Så hvis vi tager den samme, går ned til y minus igen, så vi ser, at nu den her last, der lå på den her overlægger, den er faktisk blevet fjernet. Det skulle den gerne være i alle lastkombinationer, fordi den er blevet gjort fri i det område. Så vi kan se, der kommer aldrig nogen last i det her punkt her. Det er kun herover, at lasten den bliver ført ned. Så lige hurtigt. Yes. Så tænker jeg, at vi kunne lige prøve at kigge på det her. Der er kommet nogle nye ting, blandt andet lastplanerne. Og der er blevet mulighed for, at man kan gå ind og sige print etageplaner. Der får man sådan lige et overblik over, hvordan konstruktionen ser ud. Så har man sådan til, at man kan printe en lastkombination per side. Så får du bare en masse sider med hver lastkombination for hver etageplan. Og det er sådan noget som trykfødder og trækforankringer, man vil kunne se på dem. Og der vil man kunne gå ind og se, hvad der er af laster i dem henholdsvis over- og underside. Og ellers så vil man siden til at printe dem alle sammen på en side, hvilket jeg tænker, vi lige prøver. Og så er der mulighed for, at vi kan få maksimale værdier. Der vil vi se de maksimale værdier i vores trækforankringer. Eventuelt også, hvis man vælger det kan så tryk, så bliver det også vist, hvad den maksimale værdi er. Og tilsvarende, så bliver det også vist de maksimale tryk- og trækfødder i vores betonelementer. Og så er der mulighed for at se de maksimale værdier for vores opstalter, som vi kan definere hernede, dem havde vi egentlig med tidligere. Og så er der kommet mulighed for, at vi kan gå ind og tilføje en ligevægtskontrol, sådan så vi kan gå ind og kigge på selve konstruktionen, kigge på alle de laster, der er påført, og så holde det op imod de reaktioner, vi har nede i bunden, altså vores understøtninger, om der er ligevægt mellem det. Men det tænker jeg, det prøver vi lige at tage på et lidt mere simpelt eksempel om lidt. Eventuelt så vil jeg lige prøve at vise, at den opfylder det, men den tager vi også lige på et lidt mere simpelt eksempel om lidt. Mest for ligesom at nemmere kunne overskue det. Prøv at trykke print en gang igen. Så går jeg lige et par sekunder, så skulle jeg gerne være genereret en ny rapport.
så har vi hele rapporten med de forskellige plantegninger, lastkombinationer osv. Vores indholdsfortegnelse, lige kort forklaring omkring de forskellige ting. Og så er der, kan vi se, at der tilføjet herovre, det var der ikke den forrige, med lastkombinationer, men der er lige en ligevægtskontrol, og der vil se, at I faktisk er OK alle sammen. Vi kan også lige prøve at gå til dem. Og der vil se, at den går ind og tjekker, om der er ligevægt, og der er en mindre tolerance på, hvor hvad afvielsen må være, men vi kan se det ude på anden decimal, at vi har en lille smule afvielse, så deraf så konstaterer jeg, at det er tilstrækkeligt nøjagtigt. Der vil altid være lidt afvielse endnu beregningsmæssigt. Lad os prøve at springe til plantegning herover nogle bogmærker. Og se sådan lige overordnet omkring selve konstruktionen her. Og der er mulighed for, at man kan gå ind lige og se, hvis man vil have elementnavn, hvad de hedder, de forskellige elementer. Og vi kan få indsat en målsætning på de forskellige dimensioner. Og hvis der nu er trækforankring og så videre, så vil de også være tilføjet hernede af, sådan så man kan tænde og slukke for det hele og tilsvarende modullinjer. Der er en for hver etage. Så har vi selve lastkombinationerne. Nu har jeg valgt, de alle sammen bliver vist på en tegning. Man kan også vise dem per etage, men det der så sker, det er, når vi har fået dem vist på en side, så er det, at vi kan egentlig gå ind her på hver af dem, og så skifte mellem dem, så vi ser, hvorhenne trykresultanterne bliver lagt på konstruktionen. Og tilsvarende vil man kunne se, hvis man nu har trækforankring og så videre, så vil vi kunne gå ind og skifte den til træk. Nu har vi ikke noget træk i den her konstruktion, men så vil du kunne se, hvad du har at træk i lastkombinationen i alle sammen. Og der er mulighed for henholdsvis at se, hvad der sker i toppen af ens væg, og hvad der sker i bunden af ens væg. Og så vil vi gå ind og sige, at vi også gerne vil have værdierne på, så vi ser, hvad selve resultaten er, og også hvad den effektive længde er. Vi kan gå ind og klik på de enkelte elementer, og så lige se lidt nærmere information, som på alt andet i den her PDF, så er det lavet sådan rimelig dynamisk, så vi kan gå ind og kigge på, hvad der egentlig sker i hver last tilfælde her, så vi kan se. Og der kan man jo lidt kigge på også, at der, jo mere mørkt det er, jo kraftigere reaktion er det. Sådan en som den her er højt udnyttet og tilsvarende her. Og der kan vi også se, at den ligesom har været optimeret i den her lastkommission. For det er ret tydeligt, at alle de her fire væg her, de er dem, der er dimensionsgivende. Og så den her er sikkert lidt mindre. Så på den måde, så vil vi gå ind og tjekke på, hvorhen har vi store trykfødder til at ligge på den her konstruktion. Og det er man så tjekke i væggen lastkombination. Og alternativt, det er så, nu har vi de maksimale her nede også, der vil vi gå ind og kigge på, hvad evig eneste, der ligger de herinde i de forskellige niveauer, men der vil vi gå ind og kigge på, hvor har vi vores største normale kraft, og der vil vi også se, det er de der 166,98, der ligger der. Og så har vi nogle trykfødder, den er formentlig i y-retningen, hvor vi får lidt større værdier i den her retning her. På 339, og det var nok i y-retningen, hvor vi får noget herover i de her punkter. Og der vil man også kunne gå ind og skifte, hvad er maks i top og bund. Top og bund af væggen. Og der vil være mulighed for, hvis der nu er SLS, og der er ULS, og altså brudgrænstilstand, og så er der måske noget brand og så videre. De forskellige lasttilfælde vil komme hernede, hvor der vil være maksimale for hver enkelt af dem. Så man kan gå mere ind og kigge på, hvorhenne. Altså for eksempel, hvis vi har brand, så er det måske nogle andre værdier, vi regner med, så er der jo ingen grund til, at vi regner med de største værdier i det her tilfælde. Men det er egentlig det, vores maksværdier kan gå ind og hjælpe os med på lastplanerne, men der er faktisk også blevet tilføjet på vores enkelte modullinjer her, har vi en. Modullinje 1, der vil gå ind og kigge på, hvad er maksimale værdier i det tilfælde. Der er med enten
vælge, at du får absolut maksimal. Du vil vælge den, der er maksimal. Maksimal, det vil være som regel træk, hvis du har ladt noget tage træk, eller så vil det være tryk. Og der vil vi gå ind og klikke på de enkelte værdier, så vi også får vist, hvad er trykket i de forskellige uger her. Hvad har vi af største værdier? Der kan vi selvfølgelig gå ind og tænde for, at vi kun vil have vist trykket. Vi kan også gå ind og sige, at vi kun vil have vist, hvad er forskydningen, der er størst i de enkelte kantforbindelser. Og man kan skifte til, at man også kan få en resultant i stedet for, hvis det er det, man ønsker. Hvis det er lidt forskelligt, hvilke ting man er interesseret i at kigge på, om det er resultant eller hvad det er, så er der mulighed for det hele. Og tilsvarende så er der også maksimale værdier for trækforankringerne. Hvis man havde det med i konstruktionen. Og der har man gået ind på tilsvarende vis og vælge, om det er i brudgrænstilstand, eller det er brand, eller hvad det er. Men det er en af de ting, der også er blevet tilføjet, så vi kan holde styr på den del. Det var sådan lige kort vej omkring de maksimale værdier og vores lastplaner her. Som er nogle af de nye ting, der er kommet. Og så er der også kommet lidt ting i forhold til, at vi nu kan gå ind og sige, at vi vil eksportere til Excel. Og det man egentlig kan gøre her, der er, der kan vi faktisk gå ind og tage et udpluk af dataen. Vi kan vælge en del af konstruktionen, for eksempel det her. Vi kan også tage det hele. Så vil man højreklik på den, så vil vi sige eksportere til Excel. Og så får vi faktisk alle værdierne ud i Excel. Jeg har lidt ekstra funktion, ekstra ting med i den her. Den skulle gerne blive udgivet her i løbet af den her uge. Den her fil, eller ny installation. Men der er kommet nogle ekstra feature med i det her, som skal lige have lov at tænke lidt. Men så skulle vi gerne have genereret en Excel-fil her. Og så har vi sådan set fået alle resultaterne ud. I det her tilfælde har jeg kun skalelementer, men hvis vi nu havde nogle trækforankringer, så ville der også være en fan hernede med trækforankringerne. Og der kan vi så gå ind og kigge på de enkelte elementer, hvis man er interesseret i nogle af vægtene bestemt. Prøv at se, om vi kan finde W10 for eksempel. Så vi går ind og eventuelt, hvis man er lidt interesseret i, hvad sker der rundt langs kanten, og hvordan ser det ud, prøver at skifte, sådan så vi kun får 10'eren, og man kan gå ind og sige, hvilken lastkombination vil vi gerne have vist. For eksempel så kunne det være, at jeg kun vil have vist lastkombination Y+. Så får jeg, hvad alle værdierne er for den her edge-kantforbindelse. Og jeg kan gå herover og kigge, hvad udnyttelsen på de forskellige. Der vil vi sortere med den største først. Jeg tror, det er til en mindre numerisk afvielse. Men der vil vi gå ind og kigge på, om vi har for store udnyttelser. Om der skal brud. Og så vil vi kigge på, hvad er lasten i de start- og slutpunktet. Og tilsvarende kan man også gøre, selvom man ikke har kørt den plastisk optimerede løsning, så kan man få de samme værdier ud. Og man kan egentlig bare gå ind og skifte, og man kan også vælge, at man bare vil have den største først. Gå ind og tage de forskellige kanter her og se, hvad sker der på de forskellige, og hvordan ser udnyttelsen ud på det enkelte element. Og for at finde, hvad kanten er, så kan man eventuelt gå ind her, og se, der er nogle linjenavn på dem. Eventuelt, som kigger over i 5 design off, fordi vi har et koordinatsæt herover, hvor vi kan se, hvor hen ligger den her kantforbindelse henne. Men ellers så er der også mulighed for, at vi kan gå ind her og så tage og markere det hele. Vi kan også markere en del af den, og så vil vi se, hvad kantforbindelserne hedder. Kaldet kantforbindelser.
skal lige have et par sekunder til at generere den her fil. Så vil vi se, hvad alle de her kantforbindelser hedder på elementet. Hvis vi så tager W26, så vil vi se, hvad de forskellige kantforbindelser er. Så vi går ind og se nulleren. Det er den der hernede, hvor vi har noget detached træk. Og så har vi en 3'er der og en 1'er. Og jeg tænker, det er det formentlig et af topelementerne, derfor så giver den her 0 i den her lastkommission. Ellers så bliver det bare ført udenom det hele. Men på en måde så vil jeg egentlig gå ind og holde øje med, hvad sker der i den her konstruktion gennem Excel. Og hvis man kan lidt med nogle makroer, som Anders han også fortalte, så vil man gå ind og kigge eventuelt på de her koordinater her, og så finde ud af, hvorhen ligger fundamentet. Alternativt der, at man kan gå ind og trække alle de elementer ud, som ligger i undersiden. Gå ind og kigge på sin plan, og så trække dem ud, og så finde dem, der ligger i bunden. Det giver i hvert fald nogle muligheder for, at man selv kan begynde at behandle resultaterne lidt efterfølgende, og kigge lidt nærmere ind på det hele. Det var sådan lige kortvejt omkring Excel. Så er der kommet en ny funktion også, at man kan gå ind og sige, hvilke elementer der er stabiliserende. Hvis vi nu siger, nu er den her godt nok stabiliserende hele facaden her, men der vil vi sige, at den går ind og sætter den til stabiliserende, så vil der nemlig komme en mulighed for at vise, de hvilke elementer der er stabiliserende over i rapporten, sådan så vi kan få kun med stabiliserende elementer vist på den enkelte side. Måske ikke så spændende en måde, jeg fik det sat op på. Men der kommer simpelthen et afkrydsningsfelt til at vise, hvad der er stabiliserende og ikke stabiliserende herovre. I konstruktionen det her. Så vil sige ikke stabiliserende elementer. Så vil se, der er kun den her side herovre, der er stabiliserende. Og på den måde kan man så begynde selv at definere, hvad der er stabiliserende over i selve prefab print. Så det var lidt omkring de nye funktioner, der blev tilføjet. Så er der selve lastligevægten. Jeg tænker lidt, at jeg vil prøve at tage et lidt mere simpelt eksempel her, bare for at have noget, der er lidt mere håndterbart. Den har jeg kaldt ligevægt. Den består egentlig bare af to elementer, hvor vi har noget vandret last, og så har vi noget lodret last med, og det er så både egenvægten og nogle linjelaster. Så prøver jeg at beregne den en gang. Kører bare en linær analyse, så kører vi en plastisk optimering over i prefab print lige om lidt. Lige er tid til at køre den igennem. Indlæser den på ny. Nu kan vi se, der er næsten ingen udnyttelse af selve konstruktionen. Så vi prøver at printe den. Det vi egentlig bare er interesseret i det tilfælde, det er sådan set bare at få ligevægten ud. Og så kan vi se, der kommer en selve indholdsfortegnelsen, og så vil vi se, der er ligevægt i konstruktionen. Hvis vi nu var lidt interesseret i at kigge på, hvordan ligevægtskontrollen er tjekket, så det vi kan gøre, det er at gå ned til ligevægtskontrollen her. Der er lige sådan en kort fortælling om, hvad der sker. Men det første, der egentlig bliver gjort, og det er ligegyldigt, hvor stor konstruktionen den er, så går man tjekker den op på alle egenvægten af alle elementerne. Hvor stor en egenvægt er der, og det er så i det karakteristiske tilfælde. Og der kan vi se, at der giver den en egenvægt på 90 begge vægge, og så har den omkring y-aksen, hvis vi lige går over i 5-design. Så kan vi se, y er i den retning, så momentet giver kun omkring den her akse her, så derfor så får jeg kun moment omkring y i det her tilfælde. Det er en den måde beregner på, så det er kraft gange arm. Som vi også kan se, tyngdepunktet ligger 3 meter ude, og det skal gerne passe, hvis vi holder den over, så vi ser hernede i
bunden her, der vi holder øje med, at den ligger også 3 meter ude i centrum af den her væg, og tilsvarende ligger den her 9 meter ude. Så det er de 3 gange med 90 og de 9 gange med 90. Og det er i for jer, hvad normalkraften giver og hvad vores moment giver. Tilsvarende så går vi ind og kigger på linjelasterne og ser, hvad er der påført af linjelaster, og summerer dem op i det karakteristiske tilfælde, fordi så til sidst, så når vi begynder at kombinere alle de her tilfælde her, så er det kun at gange partialkoefficient på, så er det kun at tjekke op på det her en gang, og så gange partialkoefficient på i det enkelte lastkombinationer. Så hvis der lige pludselig er 30 lastkombinationer, så bliver det ikke, at vi skal til at gennemgå dem her per styk, så er det en gang, vi tjekker det her lasttilfælde. Og der kommer vi frem til noget i z-retningen, så der er noget kraft, der virker nedad. Og tilsvarende så får vi moment omkring y-retningen. Og så har vi vores punktlaster. Det er så der. Der har vi, det skulle gerne være 20, og det var 30. Nej, det var 30, der stod. Og der har vi set, at det giver sådan en sum på 60, og så et moment, det er så selve kraftarmen fra O equal A, så det vil sige 3 meter gang med de 30, og det er A90. Og så det, vi egentlig går i gang med nu, det er sådan set bare at tjekke selve lastkombinationen. Så der er der sat 0,9 på egenlasten, og så kan man eventuelt gå op og kigge lidt nærmere, der vil se, at det er 0,9. Og det giver de her regningsmæssige laster, hvis man var lidt interesseret i, hvad de karakteristiske var, så man trykker på den, og så vi se, den var 90, ikke 90, men 180 og 1080 i moment. Prøv at gå tilbage. Og når vi så ganger 0,9 på de her laster, så giver det 162 og 972. Og tilsvarende gør vi på linjelaster og punktlaster med deres partialkoefficient, og så kommer vi frem til de her resultater. Og så har vi vores understøtning, som giver noget ned i undersiden af elementet. Der er dog ikke lige klik på dem, men eventuelt så man går op og kigger til de enkelte lastkombinationer her og se, hvordan det ser ud, at den starter i 1,87 og så går ind til 6 meter. Kan starte i 1,87 og hen til 6, og der er en 10,89. Tilbage til lastkombinationer, 10,89 og 1,87, og så får vi, hvad vores kraft er i x-retningen, og tilsvarende så har vi nogle resultanter i z-retningen, som så giver noget, og så har vi vores moment. Og så summerer vi alt det sammen til sidst, og så er vores understøtninger, det last, vi ligesom har udefra, af last her, det skal gerne give 0 til sidst, så det vi egentlig bare lægger sammen til vores understøtninger og vores lasttilfælde. Og som I ser, 90 og minus 90 går ud med hinanden, og de 270 og de 1890, og deraf så er ligevægten så opretholdt i det her tilfælde. Og det kan selvfølgelig gøres på større modeller også, men det var sådan lige kort omkring de nye funktioner, der er kommet til. Så tænker jeg, at jeg lige kan prøve at køre en lidt større model for at vise programmet på den også. Men eventuelt så vi tager, hvis der kommer nogle spørgsmål ind. Det ved jeg ikke, om du er der, Anders. Ja, der er kommet et enkelt, men inden vi lige tager spørgsmålet, så har jeg lige sådan en afstemning, jeg lige vil sætte i gang her, hvor jeg godt lige vil spørge jer alle sammen, om I kunne tænke jer at prøve det her program på jeres eget projekt. Så den burde dukke op på jeres skærm nu her, med mulighed for at trykke. I forhold til de understøtninger, man bruger. I forhold til understøtningerne, jeg kan ikke, er der flere spørgsmål? Jeg tager lige afstemningen her, Benjamin, så kan du få lov at besvare spørgsmålet bagefter. Okay.
Godt. Tak, tak for jeres svar. Ja, så tager vi lige spørgsmål. Der er kommet et enkelt spørgsmål, Benjamin, og det er Jakob, der spørger, om der er nogle begrænsninger i forhold til de punktunderstøtninger, man bruger. Altså, den bruger, hvis det er en plastisk beregning, så jeg ved ikke, deler jeg stadigvæk skærm, ikke? Ja, det gør du, ja. Den er nemlig i gang med at regne på den lidt større model her, bare for at vise, at den kan altså også køre med lidt større modeller. Men i forhold til punktunderstøtninger, så kan det ikke bruges på vægelementerne, hvis vi bruger dem. Det giver jo umiddelbart ikke rigtig mening med en punktunderstøtning på et vægelement. Men punktunderstøtningerne kan bruges på trækforankringer, for eksempel. Der vil du kunne indsætte punktunderstøtninger. Du vil også kunne gå ind og sidde en plastisk begrænsning på dine punktunderstøtninger. Eller du kan styre den plastiske grænse over på trækforankringen. Men du vil godt kunne bruge andre typer understøtninger. Du skal bare sidde punktunderstøtninger på, men du skal bruge 5 designs motor, hvis du bruger punktunderstøtninger. Sådan som det er lige nu. Jeg håber, det var tilstrækkeligt svar til Jakob. Ellers så må du lige skrive en opfølgende besked. Og så har vi lige Nonu, der godt lige vil sige tak for samarbejdet og til dig, Benjamin, specifikt. Og giver dig lidt ros med på vejen. Ja, det var dejligt. Så tak for det. Ja. Det var altså se, at den godt trængt til lidt strøm. Min computer, for den kører lidt langsomt. Mens vi venter, er der ikke andre, der kunne tænke sig at stille nogle flere spørgsmål? Så må I endelig bare skyde løs. Vi har ikke flere spørgsmål, vi lige kan sidde og besvare. Og på det. Hører hastigheden lidt nu. Og så i forbindelse med det, så en af tankerne, det er jo, at noget af det næste, der ligesom kommer, det er, at vi sidder den op, sådan, så vi nu også, førhen, der har vi kun haft det per enkelt element, vi ligesom kan gå ind og, eller ikke per enkelt element, vi kan lave opstalter med resultater, men en af de nye tanker, det er, at vi får resultaterne ud per elementniveau, sådan, så vi også kan give et output på den måde, og man kan gå ind og vælge, hvilke lastkombinationer man vil se. Lidt ligesom vi havde, tror du, den her, vi havde printet det med lastkombinationer. Sådan så vi får en mulighed for, at vi kan gå ind og kigge på lastkombinationsniveau med tabeller osv. på hver enkelt element. Også til elementleverandørens fordel på en eller anden vis, at han kan gå ind og kigge, tage et element. Nu tager jeg de her 10 elementer i dag for eksempel, og så går jeg i gang med at dimensionere dem, og så har jeg al den information per element samlet på en side hver gang. Okay. Så han kan komme i mål med et element på en. På relativt kort tid, og ligesom ved, hvor han skal finde den information, han skal bruge. Så han kan få lagt armeringen i. Det er en af de næste tanker. Det er noget af det, der kommer inden for forholdsvis kort tid. Der skal i gang med at blive udviklet. Træls, jeg tror, jeg skulle have sat min strømstik til lidt før, for det kører lidt langsommere end normalt, med at køre den her beregning. Jeg plejer at tage 3 minutter cirka at regne. Men jeg havde så computeren fra, så jeg kunne få webcam på, så det gjorde lige, at der var ikke så meget power tilbage til sidst. Men som man kan se, så kører den det igennem alle lastkombinationerne på den her model her, og gør det egentlig forholdsvis hurtigt også, og finder, hvad vi har udnyttelser af den her konstruktion.
Så kan jeg lige byde ind med, at vi har tilbud i øjeblikket på en ekstra 5 design licens, 3D structure, grundmodulet. Så hvis der er nogen, der står og mangler sådan et, så ring til mig. Så finder vi en god pris. Han skulle være ved at være færdig. Der er ikke flere spørgsmål. Det er simpelthen så godt forklaret, så vi er igennem det hele. Man skal lige have et par sekunder til at regne de her kombinationer. Heldigvis så går det relativt hurtigt, når vi tager udskriften. Så på den måde så vil vi hurtigt få det overstået. Jeg tror, den sidste, vi skal i gang med nu. Så var den færdig. Så 6 minutter i stedet for. Det er ikke sådan, når den ikke kører på fuld styrke computeren. Lad os bare lige sidde til hurtigt at køre den her analyse her. Eventuelt bare maksimal værdi her på. Prøv at trykke brændt. Så skulle der gerne hurtigt være genereret en rapport. Den er så småt i gang. Og der er jo mange muligheder for, at man ligesom på det, i det her projekt her kan gå ind og styre, hvorhen man vil have de her reaktioner. Man kan gå ind og sige også simplificere nogle gange de her resultater lidt. Hvis man ikke har en specielt hårdt udnyttet konstruktion, så man jo nogle gange overveje for at gøre de her resultater så simple som muligt, at de for eksempel kun tager forskydning de her lås her, for på den måde at gøre det resultat, du får ud i sidste ende så simpelt som overhovedet muligt, og så let at gå til, som man overhovedet kan komme til. Men det er selvfølgelig lidt igen, hvor hårdt udnyttet det ens konstruktion er, hvor meget man vil simplificere modellen for at gøre resultatet så nemt som muligt. For det er klart, at jo mere der ligger i den konstruktion, der skal ud, ned af last, hvis du har en meget høj konstruktion, så er det klart, at så nogle gange så bliver man nødt til at tage alt i regning for at få det til at holde. Men indimellem, hvis man har en almindelig, lad os sige, etage ejendom, plejehjem eller lignende, så kan man komme igennem med ikke at tage ret meget i regning i sidste ende. Så fik vi en udskrift af den. Der vi gå ned og kigge. Alle vores fine opstalte, de ser ok ud. Vi går ind og kigger på de enkelte modullinjer og se resultater og maksimale værdier og hvad der sker i den her konstruktion her. Det tror jeg, det var de sidste ord for mig, jeg havde at sige, medmindre der er nogen, der har et eller andet, de vil tilføje. Det tror jeg ikke, der er. Og der er heller ikke flere spørgsmål, så jeg tror, det må være nu, at vi siger tak for i dag, og tak fordi I så med. Og tag endelig, som sagt, kontakt, hvis I kunne tænke jer at prøve det her. Hej igen. Hej.